Vi er kommet for at aflægge prinsessen et visit. Jeg er storhertugens fætter. Gud ja, ja. Jeg var fint, nej, men prinsessen hun er simpelthen gået hen og blevet syg. Vi skal blot til hende kort. Vi har en kurv med gaver til hende. Men ja, desværre. De bliver nok nødt til at komme tilbage en anden gang. Eller de kan aflevere kurven til mig. Lækre pysser. I betragtning af prinsessens tilstand er hun, som de nok kan forstå, ikke i stand til at se nogen som helst. Skal jeg forstå det sådan, at du afviser mig? Nej, jeg er blot en budbringer. Jeg må insistere. En god mand. En god mand ved, hvad du taler til. Undskyld, jeg prøver blot. Flyt dig! Marbod. Sikke en overraskelse. Vi var i området, og vi har gaver med fra vores hjemmeegn til prinsessen. Jeg skal sørge for, hun får dem. Hun er voldsomt syg. Det er blot et kort visit. Det er smittebærende. Hun er i isolation. Men farvel. Nota. Kære Nota, det er en lille visit.